Ja. Der er Brian. Det er Niski. Hvad har du brugt de sidste 3 dage på? Køre. Ingen søvn. Ingen søvn. Hvorfor? For nu til den typisk armenske grænse, for at kunne komme til Baku i Azerbaijan. Ja. Og det er vi nået. Altså at komme til den tyrkisk armenske grænse, men de vil ikke lade os ind. Det vil sige, at vi har vandret igennem helvede på jord. Og så kommer vi kørt igennem helvede på jord. Motorproblemer og dæk, der springer på motorvejen. Og... Vi lige får nye dæk på. Vi får nye dæk for 2.000 kroner. Ja. Amount. Og så vil tyrkerne ikke lukke os ind i Armenien. På grund af politiske uoverensstemmelser. Det betyder, at hele vores rejse til Mongoliet PT. Ja. Fucked. Nogen solution. Kan vi ikke? Vi er... overvejer at tage til Bulgarien. Det er simpelthen så langt ude, det er helt vildt. Vi skuffede varslene og... skuffede. Og skuffede igen. Og synes, det er simpelthen så latterligt. Vi har virkelig, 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 virkelig kæmpet. Fået ingen søvn de sidste 3 dage. Vi har virkelig op flere gange og måtte kæmpe videre. Og så blev vi boldet i røven ved den tyrkiske og armenske grænse. Altså. Hvordan situationen er lige nu? Ja. Den er bare røv og rulleskøjne. Bare røv og rullebobber. Bare røv og rulleskøjne. Det er ikke så meget at sige. Vi må se, om vi finder på noget andet. Eneste, der lige kunne gøre situationen en lille smule værre, det var, at man fik billederne klemme på bilderen. Altså, jeg vil hellere have et hårdt loss i losserne, end det her, det vil jeg sige.